Posten står for døren, og dermed har vi en anledning til at spørge os selv, hvad den egentlig har at sige. Om den har noget at sige os, om det her gamle budskab om et menneske, som bliver levende igen, øhm, i grunden griber ind i det, som er vores livsvilkår som moderne mennesker på en måde, som er meningsfuld og frugtbar for os. Det tror jeg, den gør, jeg vil gerne prøve at begrunde, hvorfor. Jeg tror, at Posten kan beskrives som en begivenhed, hvor i kærligheden viser sin magt over døden. Døden og kærligheden, det er for mig at se de to store poler, der findes i menneskelivet. Det er vores tilværelses største konflikt, at der på den ene side set er en magt, som definitivt adskiller os, nemlig døden. Og på den anden side er der en magt, som bringer os sammen på tværs af adskillelsen, nemlig kærligheden det er for mig at se kærlighedsvæsen netop at forene over adskillelse. Det er smukt at se en mor med sit lille barn. De to er næsten forenet. Der er ikke nogen væsentlig adskillelse. Det er en naturlig kærlighed. Men det er for mig at se endnu smukkere mange år senere, når barnet for længst har lært at sig på egne ben, har taget hjemmefra, måske vendt til hjemmet ryggen, og der så alligevel er en forbundethed til hjemmet. Det er en kærlighed, som går over adskillelsens smerte. Det er smukt at se nyforelskede mennesker, men det er endnu smukkere at se mennesker, som har stået livet igennem sammen, gennemlevet konflikter og, og, og adskillelse, og alligevel har denne samhørighed. Kærlighedens magt er at forene det, der er adskilt. Men så findes der altså en adskillelse, som er dødens, som er definitiv. Og øh, hvor kærligheden i Sydamerika af må er håndklædet i ringen og sige, nej, vi formår intet. Øhm. Det er jo tankevækkende, at selve hvilelsesritualet, som jo ligesom er der, hvor kærligheden for alvor kommer op på den store, øh, høje klinge, at selv der tillades døden en plads med ind indtil døden skiller jer ad. Altså som om døden i en forstand har en ret til at skille mennesker ad. Den magt anerkendes. Og hermed er den her konflikt mellem kærligheden, der forener, og døden, der adskiller jo. Til er en sådan karakter, at det er altid døden, der får det sidste ord. Det ender med en adskillelse. Og hvad gør det så ved kærligheden? Jo, det gør, at kærligheden bliver en parentes. Den bliver en drøm. Den bliver et frikvarter fra virkeligheden. Og så må man tilbage til livets realiteter, og livets realiteter, ja, det er dem, som gives øh, gennem døden, forgængeligheden. Det er for mig at se den helt grundlæggende konflikt, og det er en konflikt, som, øh, hvad skal man sige, ikke bare viser sig, når vi nærmer os døden, men som sætter sit præg på vores dybt ind i vores relationer i form af, af, af frygt og tilbagetrækning og øh, adskillelsesangst. Der findes to måder, man ligesom kan prøve at håndtere den her konflikt på. Den ene måde, det er øh, glemslen, det er fortrængningen, det vil sige, øh, at leve som om, man ikke skulle dø. Og øhm, problemet ved den attitude, det er jo, at man øhm, i virkeligheden godt ved, at det forholder sig anderledes. At man har en, en ironisk selvbevidsthed. At kærligheden mister modstandskraft, fordi den i grunden godt ved, at den er en parentes. Og at den derfor ikke bliver øh, rigtig livsduelig. Den anden vej at gå, det er den vej, som de store romantikere har gået. For dem er kærligheden og døden jo i en eller anden forstand allieret. Døden er øhm, den, som sætter dagsordenen for kærligheden. Altså man møder det i et i, i digt som Emil Årstrup's berømte digt fra 1838, Angst. Hold fast dig om mig med dine runde arme. Hold fast imens dit hjerte endnu har blod og varme. Om lidt så er vi skilt ad som bærerne i hækken. Om lidt er vi forsvundne, som boblerne på bækken. Det særlige ved den her, det her romantiske digt, det er jo den her tanke om, at, at, at den kraft, hvormed de holder sammen, den stammer fra bevidstheden om adskillelsen. Øhm, det, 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 det er stort og det er gribende. Øhm, men samtidig må man sige, at det ikke er en form for kærlighed, som hvad skal man sige, holder til livets realiteter. Det er en form for kærlighed, der kan der kan være en gnist mellem to adskilte mennesker, men det kan ikke være en form for kærlighed, der binder to mennesker sammen i en fælles historie. Så der er behov for en tredje vej. Og hvad er den tredje vej i den her konflikt mellem kærligheden og døden? Det må være en vej, der giver et tegn, en manifestation af, at kærligheden har en magt til at sejre over døden. Og det er det, som er påskens budskab, at der er sådan en begivenhed i vores historie øh, som mennesker. Der er en, et, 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 tegn, der er sket noget, som gør, at magtforholdet mellem kærligheden og døden er vendt om. Og den begivenhed, det er påsken, det er Jesu Kristi opstandelse fra de døde. Så kan man sige, jamen påsken er det, og Jesu opstandelse fra de døde, er det i virkeligheden så ikke, hvad skal man sige, et forårstegn på linje med, at påskelinjerne bryder igennem jorden og, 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 og skyder op her, eller øh, sammenlignet med, at uh, H.C. Andersen han bliver levende, når vi læser hans eventyr og vi tages af dem. Nej, det må være en begivenhed af en anden art. Det må ikke bare være en symbolsbegivenhed, det må være en, noget, som rent faktisk har fundet sted i menneskehedens historie, og som gennem sin tilstedeværelse har den begivenhed ligesom, så at sige, omdefineret livets geografi. Så at det ikke længere er, at alle veje fører til graven, men så der faktisk er en, en bevidsthed om, at der er en magt, som er stærkere end døden. Ikke bare en magt hinsides, men en magt her i livet. Det store betydning i Jesu, ved Jesu opstandelse til forskel fra andre religioners tanker om et hinsides liv, det er jo, Jesus han opstår i den her verden, han går ikke bort til Gud efter sin død, men han vender tilbage til sine venner her i livet. Og dermed sker der altså en, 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 en omorientering. Lige pludselig så er det ikke døden, der bliver det sidste. Det er ikke den, der sætter dagsordenen. Det er det kærligheden, det er Kristus, der sidder for Så kan man så indvende, at Jesu opstandelse er jo en begivenhed, der, hvad skal man sige rækker ud over det, som vi normalt forstår ved en historisk begivenhed. Den er en karakter, der ligesom bryder med en, en hvad skal man sige, en, en forståelse af øh, historie ud fra sådan analogier med, hvad der sådan i øvrigt sker i, øh, i, i, den menneskelige historie. Og er det ikke meget sårbart? Og dertil vil jeg sige to ting. For det første vil jeg sige, at beretningerne, bevidnelsen af Jesu Kristi opstandelse, har faktisk en karakter, der kalder på en særlig opmærksomhed. Lad mig nævne tre omstændigheder omkring de nytestamentlige vidnesbyrd om Jesu opstandelse. For det første er det den omstændighed, at hele den inderkreds omkring Jesus, de 12 disciple, tænker jeg her på, som var de første opstandelsesvidner, de i løbet af de efterfølgende årtier faktisk gav deres liv for troen på den opstandende Kristus. Bortset måske lige fra apostlen Johannes, som kom til Patmos i fangenskab. For mig er det utænkeligt, at de ville have gjort det, hvis de havde en bevidsthed om, at det i virkeligheden bare var et falsum, noget de havde opdigtet. For det andet er der øh, 1. Korinther brev, kapitel 15, apostlen Paulus' store øh, hvad skal man sige, redegørelse for opstandelsens betydning, som han indleder med at henvise til de 500 vidner til Opstandelsen. Christus, den opstandende Kristus blev set af 500 forskellige mennesker, siger han, af hvilke de fleste er i live. Med andre ord, kære læsere, hvis de er i tvivl, så gå bare hen og opsøge en af de 500 og få deres vidnesbyrd for, hvad der rent faktisk øh, skete. Så der er altså en, øh, en helt sådan konkret henvisning, som det igen er svært at forestille sig, at Paulus ville skrive, hvis han ikke rent faktisk var overvist om, at det havde fundet sted. Og endelig er der sådan en omstændighed som det, at de første, de primære opstandelsesvidner er kvinder, som jo i datidens forståelse var mindre værdige vidner. Det er svært at forestille sig en, hvad skal man sige, en, en konstruktion, øh, hvor man lader kvinder være de primære vidner til den begivenhed, som man vil forsøge at, øh, at, at fremstille troværdigheden af. Så altså bare for at sige, øhm, lad os ikke for hurtigt gøre os færdige med opstandelsen som øhm, ren mytologi eller eventyr. Der er faktisk nogle omstændigheder omkring bevidnelsen af den her øh, begivenhed, som, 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 som kalder på, på, på stor opmærksomhed og som kalder på, at det bliver taget alvorligt. Men for mig at se, er den væsentligste grund til, at vi skal tro opstandelsen, at kærligheden kræver det. Altså, at hele den konflikt mellem døden og kærligheden, som jeg har beskrevet. At der er noget i vores bevidsthed om kærligheden, i vores erfaring om kærligheden, der tilsiger os, at det er, når vi elsker, at vi bliver virkelige. At det er kærligheden, der gør os nærværende i forhold til hinanden. Og at kærligheden altså ikke bare er en parentes, ikke bare en drøm, ikke bare et, øh, et frikvarter for virkeligheden, men at det er der, vi bliver virkelige. Det er der, menneskelivet finder sted. Og hvis det skal være rigtigt, så kræver det faktisk, at så, så vidt jeg kan se i hvert fald, så kræver det, at der er sket den her omvending af magtforholdet mellem døden og kærligheden. Og det er den omvending, som Jesu opstandelse fra de døde er bevidnelsen af. Så altså, vi nærmer os påsken, Jesu Kristi opstandelsesfest. Og påsken er ikke bare en, hvad skal man sige, Fejring er en, øh, et stykke religiøs øh, mytologi, som har betydet noget for mennesker i tidligere år, århundreder, og nu betyder noget for en meget lille minoritet af vores befolkning i dag. Påsken er en fejring af den omvending af magtforholdet mellem kærligheden og døden, som øh, manifesteres i Jesu Kristi opstandelse for de døde. Og det er en omvending, som har en revolutionær kraft i vores liv. Det har en kraft til at åbne os op over for vores medmennesker, og ikke frygtsomt gemme os og beskytte os selv, fordi det er en forkyndelse af, at det er kærligheden, der har sejret. Det er den, der får det sidste ord, og det er den, som også i vores liv vil kunne vinde sin sejr.